Brønderslev er en dejlig by, og med kun 30 minutter til fly og færge er ferien lige om hjørnet. Det samme gælder stranden, og det er uanset om du vælger øst eller vestkyst. Og så har vi faktisk nogle rigtig fine hus, der ikke får din bankrådgiver til at falde ned af stol. Klik ind på mælerhuset.dk og find dit nye hjem. Mælerhuset, en del af Nordjylland.